Boom. Hej. Hej. Jeg har en sodavand. Nice. Ja. Der er en creeper. Ja. Hvor? Der. Hvilken vej kom vi fra, Mathias? Så kommer du bare tilbage. Jeg tror, du kom den vej fra. Ja. Skal vi gå hjem mod skoven? Ja, hvad med at tage din seng med? Jeg tager Jeg kan også vores overhovedet crafting hvad der table. skete sidst. Afsted! Ui. Ninja! Vent, jeg har ikke noget sværd. Jeg har et. Hvad er det? Har du 2? Ja. Du kan få det dårligt. Du kan få sten. Yeah, jeg får det dårligt. Hey! Høj, ja, det er mega dårligt, det der. No. Det er faktisk mere liv i mit jernsværd. Har det. Ja. Okay. Var det ikke derovre, vi kom fra? Jeg kan ikke huske det. Nej, vi kom fra en ørken. Fordi vi kom Nå, fra ja. skoven af. Ja, men altså... Men vi skal også snart finde byggestedet, fordi jeg glæder mig så meget til at bygge nogle awesome ting. Jeg vil bygge en kæmpe ged. Og den her gang vil jeg rigtig gerne bare bygge rigtig meget og sådan noget. Jeg er på eventyr. Ej, jeg er så glad. Coolings. Skal vi nakke dem? Ja. Men inden du gør det, hvad hvis det her vi skal bruge? Jeg vil lige over bag den her bakke vi skal... Jeg har ikke Jeg har intet foodstuff på mig. Så kan du kan få min kylling. Nej. Tak. Og du kan også få min æg. Ikke. Hvad sker der på de her blade her? What? What? Nej, jeg bakker op. Okay, prøv. Jeg vil holde lukket ud og ind. Nu er det 3. Det er 3. Det er 3. Jeg er lukket ud og ind, og så virker det. Ja, men vi skal vi overnakke de der kyllinger, fordi vi har brug for mad. Hvor meget kylling har du? Jeg har ikke mere, men jeg har 19 beef. Steaks. Ja. Nå, lad os finde det sted, hvor vi skal bo. Jeg skal lige have noget kul. Og lad være med at smide min pickaxe. Kugle. Nå, fuck. Det er fordi, der er 3. Jeg har ikke nogen pickaxe, så... Jeg har 3 iron pickaxes. Ej, der er det må ikke få en. Jo. Der er vand lige en over os. Tak. Det var for dårligt. Jeg prøver lige at kigge op. Mathias. Vent lige på mig. Ja. Det er bare et vandhul. Kom op. Hej Mathias, jeg er ovenover dig. Hej. Jeg skal bare lige finde ud af, hvordan pokker kommer ned herfra. Jo, man plejer for det meste at gå ned. Ej, jeg vil have en skildpadde. Jeg spiller
Technic Minecraft, så kan man få en skildpadde. Yeah. Det ved jeg godt, jeg har 2. Den ene hedder Storm, den anden hedder Speedy. Hvor er du? Jeg er nede og grave noget kul. Den hedder John. Nej, nu skal vi snakke om spillet. Og ikke om et spil. Der minder om spillet. Det er spillet. Herligt. Det er bare en anden form for spillet. Nå, jeg kan godt se dig. Jeg kan godt se dit navn. Godmorgen til dig. Jeg har næsten en stak kul. Skal vi bo her? Altså. Det vil jeg. Der er nogle små søer og træer. Ja, det er faktisk småpænt. Og det er... Jo, det er Extreme Hills. Og der er lige sådan noget lava derovre. Nej. Det er bare dejligt. Det er pænt. Jeg kigger lige over de der bakker. Det kan være, der er et bedre sted. Vi kigger lige rundt det område. Jeg kommer med så. Så skal vi også lave en farm. Helt klart. Ja, men jeg har pumpkin seeds og melon seeds. Der er ikke nogen almindelige seeds. Ja, jeg har pumpkins. Så Prøv at se. Der er får. Og der er bukkede træer over det hele. Pokker sker der serveren i dag. What? Hvorfor er det der birketræ så højt? Birketræer plejer da ikke at blive så højt, vel? Hvad for det? Det der. Hvad for det? De 2 fortsætter det der bagved. Det er der birketræ der. Der er 2 birketræer, der får os, der så det til højre. Til højre? Det er da ikke særlig højt. Det er det, når der ikke er blade på. Og lukker lige ud og ind. Hvad pokker sker der for serveren i dag? Det er mega mærkeligt. Ja. Okay. Det er bare fordi uden blade, så er det mega højt ud. Nå, men skal vi gå derover? Skal vi bo derovre? Der er også noget her. Hvor? Okay, det render altså ikke. Jeg prøver lige at åbne Geo on. Nu render det. Jeg ved ikke om hvad det hjælper. Jeg ved ikke hvilken. Der er bare ikke nogen plads her til at bygge. Og det kommer også an på hvad vi skal bygge også. Hvis vi skal bygge en by, så er det her det dårlige sted. Må jeg få noget mad? Ja, du ved nok. Nu mangler 5 styks. What? Ja, jeg skulle lade den. Hej. Hvordan kunne du vide, der var kul der? Jeg kunne se det. Hvordan? Der var et hul. Okay. Inden hvor der var noget kul. Okay. Lad os se. Okay, der er en creeper. Og så havde jeg åbnet mine øjne, Sebastian, og tændt for min computerskærm. Dø. Undskyld. Jeg sagde det ikke til dig, jeg sagde det den der dumme creeper. Den provokerer mig. Jeg kunne faktisk rigtig godt tænke mig noget mad. Men jeg var på vej op til dig. Jeg var nede på 2,5 hunger. Nej, dejligt. Jamen, skal vi gå tilbage? Vi kan også lige prøve at kigge rundt omkring. Det kan jo være, der er et bedre sted. Ja, så kan vi jo ikke finde tilbage. Jeg kan godt. Der er en jungle. Her kan man også bygge. Der er bare udsigt til jungle. Jamen der er sådan et shop. Skal vi så bo derovre, hvor vi bor? Gå nu væk med dig, creeper. Men det kommer også an på, hvis man skal bygge. Det finder vi nok ud af hen ad vejen, men derovre, det kunne vi jo godt derovre.
Det er tilbage, hvor vi... Det er første sted. Jamen så lad os gå derover. Der er en blå creeper. En blå creeper? Ja, jeg har texture pack. Det har jeg også. Men jeg har bare slået det der fra forskellige creeper til creeper. Det er bare... Nej, monster til monster. Det er bare slået fra. Det var lige... Du mener mob til mob? Ja. Det var det, jeg mente. Altså, det er slået fra, fordi